Ja, men vi snakker med Sofie Bæk Andersen fra FC Midtjylland. Vi har for lidt tid siden spillet mod... Odense. Ja. Ja, det er rigtigt. Og det gik jo knap så godt. Ja. Hvad vil du sige til den kamp? Jamen, jeg tror ikke rigtigt, vi er kommet os over den kamp mod Tarm. Det koster lidt kraft, så synes jeg, at vi ikke rigtig får det ene point med der. Jeg synes, vi går ind til kampen med tro på det, men så kommer vi bagud med det mål der, og det, så kommer det bare til at hænge ved, at man lige pludselig har tabt den kamp, man har brugt så mange kræfter på, og så får vi ikke rigtig bibeholdt de ting, jeg snakkede om, og så kommer det til at sejle lidt rundt, synes jeg. Så er det nok kræfterne, der mangler lidt igen, tror jeg. Yep. Og nu var det jo så heldigt for jer, at Ajax heller ikke har vundet nogen af deres kampe. Så I har jo chancen for bronze i morgen. Ja. Hvordan ser I frem til den kamp efter i dag? Jamen, vi har snakket lidt om det, og vi havde jo alle sammen håbet på at score efter guld, så nu skal vi bare hjem og i hytterne også, og komme os over det her, og så varme op til den næste kamp i morgen. Det er vores sidste kamp, vi har sammen alle sammen, så jeg håber, at det er en motivation til at gå ind og kæmpe alt det, vi kan. Altså, det er også det, jeg synes, vi mangler lidt i sidste kamp. Vi fighter ikke nok, og det er vores styrke, så hvis vi nu slår Ajax i morgen, så skal vi helt klart kunne lave de ting, vi snakker om, og de ting, der er vores styrker. Yep. Jeg vil da sige mange tak. Du har så lidt.